Velkommen til årsberetningen for 2014 for danske fodbolddommere. Vi har i år prøvet noget nyt. Vi har lavet vores beretning på video. Det er således, at alle formændene, lige så lang tid som jeg kan huske tilbage, har lavet deres beretning på skrift. Det har jeg også gjort de sidste år. Det er et dokument på 25, 30, 35 sider, tæt skrevet med informationer. Det tager rigtig lang tid at lave. Jeg kan være i tvivl om, hvor mange der i virkeligheden læser det og får den information, som vi gerne vil bringe i vores beretning. Så i år der prøver vi noget nyt. Vi prøver med video. I håbet om, at I alle sammen vil tage godt imod det. Vi får oplevelsen af, hvad der sker i danske fodbolddommer, hvad der er sket i danske fodbolddommer i 2014. I skal endelig kommentere på det på vores sociale profiler. Giv det et skud. Byd ind på, hvad I synes om det. Jeg håber, I tager rigtig godt imod det.